Det her er en lille illusion. Så jeg har her en mystisk kinesisk bakke. Oven på den mystiske bakke, der stiller jeg de her to mystiske kinesiske æsker, hvor der løber et meget mystisk kinesisk silkebånd igennem. Det løber igennem dem sådan her. Så hvis jeg kilder mig, så kan I se, at det løber igennem dem sådan her. Så har jeg her en meget mystisk saks. Den er så ikke fra Kina, den er fra Finland, men det er jo også lidt mystisk. Så der er silkebåndet her. Så skal jeg skaffe en bedre saks. Så kom så. Så sådan der. Klippet mor. Så gør vi sådan her. Så er jeg med i æsken der. Og så. Så bliver båndet bare helt igen.